Nå, første dag. Her er så video nummer to. Og øh, nu bliver det lidt lettere med de opgaver her. Okay. Og det er igen opgaver, som, som passer til det, vi lige har arbejdet med i bogen. Så øh, det er det. Det er stadigvæk det, vi kalder supplerende opgave. Nu skal I bare se her. Bum. Ligesom vi laver på side 1, så har vi en masse figur, der bliver dannet af alle de streger her. Hvor og streger over det hele. Og de danner en masse figur. Og igen, så skal alle trekanter, de skal være gule. Alle firkanter, de skal være grønne. Alle femkanter, de skal være blå. Ja, jeg ved det godt. Og alle sekskanter skal være røde. Igen kopimaskine. Godt. Det vil sige, hvis I finder i en trekant som den der er her. Så skal den jo farveskul. Og ikke nok med det. Når I har farvet dem, så skal I jo så tælle, okay, hvor mange gule har vi så? Hvor mange grønne har vi? Hvor mange blå har vi? Og hvor mange røde har vi? Og derfor er det jo super vigtigt, at I gør jer umage, fordi hvis I farver dem forkerte, så vil I også få nogle forkerte svar her, fordi I så har lavet en fejl i starten af opgaven. Så gør jeg umage. Og brug nogle tiden på at gøre det så pænt, I de kan. Ikke? Det ved jeg godt, I kan. Den her. Den har vi næsten lige arbejdet med i bogen. Hvor I skal ved hjælp af. Nu får I faktisk at vide, hvor mange trekanter eller hvor mange elastikker I må bruge. Her, der må I bruge en elastik. Og I kan se, at de er ved at sætte den. Brr, og den skal danne to firkanter. Her skal må I bruge to elastikker, og I skal få det til, så der er tre trekanter, og der må ikke være noget plads til overs inde i figuren. Her har vi så tre elastikker, og der skal I få det til at passe med seks firkanter. To elastikker til to trekanter, to elastikker til to trekanter og en firkant. Tre elastikker til seks TRIKANTER Wow Og igen, jeg bliver nødt til at sige Så længe I gør jeres bedste Og gør det så godt I kan Det er sjovt nok det samme Så kan jeg ikke forlange mere Okay Gør jeres bedste og prøv Det gør ikke noget hvis I kommer til at lave en fejl Det er faktisk det I lærer mest af Okay næste side. Nu er vi over til noget, der ligner noget rigtig flot matematik. Så noget, hvor man skal regne, og det, det er sådan noget, vi rigtig godt kan lide. Den første opgave her, der har vi nogle plusstykker, og nu skal I følge godt med. De har faktisk været så søde at lave en talrække heroppe fra 5 til 17, og her er der fra 9 op til 21. Hvad skal I så bruge det til? Jo, nu skal I bare se. Hvis jeg har et regnestykke her, der hedder 9 plus 6, hvis jeg har svært ved at regne det ud i hovedet, så stiller jeg mig på det største tal, eller det første tal, kan vi bare sige, jeg stiller mig på 9'eren, det er her, og så rykker jeg 6 felter, og der skal jeg huske at rykke den vej her, når det er plus. Så jeg står her, rykker 6 felter, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvad taler vi så på? Vi er på 15. Så skriver jeg rigtig flot. 5. Ja, ja. Lad os se, det er det, det er ikke særlig pænt. Nej, nej. undskyld. Okay. Så kommer der en super dejlig opgave. Og der er det faktisk, at de har lavet talrækken her, fordi der er tallene lidt større, kan I se. Og den måde, I skal gøre det på, det er, at I siger den der, plus den der, og skriver resultatet der igen, stiller sig på 14, og rykker tre felter. 1, 2, 3, det er 17. Så skriver jeg 17 herude. Så siger jeg 3 plus 2, det er 5. 14 plus 3, den har vi jo faktisk lige regnet ud der. Den giver jo stadigvæk 17. Og 3 plus 2, det giver 5. Okay? Så det I gør, det er, at I plusser den vej. Den plus den. Skriver os til den plus den. Skriver os til den plus den. Skriver os til den plus den. Er lige med det. Okay? Dejligt. Dejligt, dejligt med ting. Og så har vi igen plusstykker. Okay? Og den sidste side i den her video, der har vi en geomand, kan vi kalde ham. Mm -hmm. Mm -hmm. Alle trekanter, de skal være sorte. Alle rektangler, det vil sige, hvor siderne ikke er lige lange, altså bredden er kortere end længden, de skal være gule. Alle cirkler, de skal være orange. Og alle kvadrater, de skal være blå. Nu skal jeg bare farve men, Og det der her. Okay. Det var faktisk allerede video nummer to.